dag skal jeg vise, hvor nemt det er at lave sin helt egen hjemmelavede bearnaisesovs, så man slipper for Knorrs poser. Ingredienserne i min hjemmelavede bearnaisesovs, det er estragon, smør, piskefløde, bearnaisesens og så selvfølgelig nogle æg. Det allerbedste, man kan bruge, det er frisk estragon, men det har jeg desværre ikke noget af i øjeblikket. Jeg har skilt hviderne. Ah, de er så seje, de her ikke. De er så friske. Giv mig noget salt, cirka en halv teskefuld. Giv mig noget estragon. Lulut. I med noget bearnaisesens. Det kan man selvfølgelig også lave selv. Det har jeg ikke tid til i dag. Og i med en squeeze piskefløde. Sådan cirka sådan. Og så skal vi have nogle smør. Kold smør i tern. Og til cirka og til 3 æggeblommer, der siger jeg en tredjedel pakke smør. Jeg er klar til at begynde at varme det op. Jeg sætter kogepladen på middelvarme. Det er en rigtig god idé første gang man prøver det her, at man starter med så lav varme som muligt, dog uden at processen går helt i stå. Fordi der er kun én regel her, og det er, at det her må ikke koge. Jeg har læst, at man siger, at det må maks have 60 grader nede i gryden, ellers så koagulerer æggene, og så har man bare smør om lidt. Så handler det altså om at vente på, at smøret langsomt smelter, mens man pisker. Sæt gerne en 5-7 minutter af til det her. Det tager længere tid, eller man må lige have lidt tålmodighed. Se, nu begynder det langsomt at smelte, kan man se. Og det er bare med at få pisket rigtig godt igennem. Så venter vi simpelthen på, at det her æg og smør, det samler sig og begynder at tykne. Arh, 5-7 minutter, det tog det da, ikke? Nu er alt smøret smeltet allerede. Så nu skal vi til at passe godt på og røre godt igennem. Og så begynder man at kigge efter det første tegn på, at sovsen tykner. Jeg kan allerede se, at det begynder bare at ske noget. Og der begynder der at ske ting. Det skal man holde godt øje. Og så snart det tykner, sådan som man kan se nu, nu er det lige ved at være der, hvor det begynder at koge, så er det bare af varmen lige med det samme. Se, nu tykner det. Sådan. Så er varmen af varmen. Og så rører, sådan så vi får temperaturen ned. Fortsætter med at røre. Indtil den værste varme, eller den højeste varme, største varme, har sluppet. Sådan. Færdig. Nemt er det. Helt til hvert middagsselskab.